Josef, hvad er det, du går og arbejder med sådan individuelt hernede i Portugal? Min position på banen offensivt arbejder utrolig meget med at blive mere målfarlig og få flere assist og måske score nogle flere mål. Men vi har set dig i forskellige positioner. Hvad er det, man så arbejder med, når man kan mere? Nå, men det er forskelligt at spille venstrekant og spille midt og spille offensivt midt. Venstrekant, der er det meget hårdt, både offensivt og defensivt, og så offensivt, der offensivt midt, der skal du måske ikke så meget def og tænke så meget mere på offensivt. Så det kommer an på, hvor jeg spiller, men det er godt, man kan spille flere positioner. Hvordan er det i løbet af den ene og samme kamp at skulle spille forskellige positioner? Der er det helt fint med, så længe det er offensive positioner, så det har jeg det helt fint med. Hvordan kan du gå sådan under træning og forbedre dit spil på forskellige positioner? Hvad er det, man kan arbejde med individuelt for at blive bedre? Jamen, man kan træne det her, for eksempel på træningslejen, der har vi masser af tid, og der kan man bruge en masse tid på at træne det ekstra. Så det, jeg gør her, det er, at jeg bruger tiden og lærer de andre midtbanespillere også, som har spillet det meget. Så det er det, jeg bruger tiden på. Tak skal du have, Jus. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.